Magnus og Myggen, I må hjælpe mig. Den væmmelige heks, Rumlekost, har stjålet min tryllestav og gemt den et sted i Paradisparken. Og jeg er fanget hernede, indtil I har fundet den. Nu skal I høre, hvad I skal gøre. I skal finde alle de ting, I kan, og give dem tilbage til de dyr, der savner dem. Bagefter vil dyrene hjælpe jer, og det bliver nødvendigt. Skal vi gå ud? Lad os finde nogle ting. Hvad skal vi lave? Lad os finde nogle ting. Sikke et skrigeri. Hvad er der galt? Hendes sut er blevet væk. Hvor har I været sidst? Vi har været ude og lege på legepladsen. Sikke et skrigeri. Hvad er der galt? Hendes sut er blevet væk. Hej Ule, ligger du og snokker? Er det dig, Kalle Kanin? Nej, det er Magnus og Myggen. Åh, er det jer? I kan vel ikke finde mine briller? Vi kan jo prøve. Åh, er det jer? I kan vel ikke finde mine briller? Magnus, der er noget i tønden. Hej Magnus og Myggen. Halløj, Kalle. Hvad laver du i tønden? Min bukser er blæst væk, og min mor siger, at jeg skal sidde her, til de er fundet. Leder du efter noget, Egon? Min lykkenød er blevet væk. Det er for dårligt. Det er muren rundt om parken. Det var her, vi kom ind, dengang vi kom til parken. Hej venner! Vil I høre en sang? Hej Arnold. 1, 2, 3, 4. Hey Arnold, hvor er du henne? Den cirkus skal starte nu. Det er cirkusdirektøren. Jeg må skynde mig tilbage. Men I må gerne låne min radio. Bare nærmere, mine små venner. Uha, Magnus, vi skynder os væk. Nu har jeg jer. Uha, Magnus, vi skynder os væk. Det er den gamle gardners redskabsskur. Tror du, vi må låne lommelygten? Det er den gamle gardners redskabsskur. Tror du, vi må låne lommelygten? Tror du, vi må låne lommelygten? Juhu, det er legepladsen. Man kan altid finde noget spændende i en sandkasse. Der var jeg alligevel heldig. Der kommer aftensmaden jo. Uha, Magnus. Vi skynder os væk. Se, en gynge.
høj i dammen. Går det godt? Nej, vi har ikke spillet ludo i flere dage. Vores ludoterning er væk. Vi skal nok huske at kigge efter det. Tak. Hov, Magnus, hvor skal du hen? En node. Nu er det jul, og alle venter spændt til alt er en node. Nissefar bliver glad, hvis I finder hans nissehue. Goddag, goddag, Magnus og Myggen. Har I set min nissehue? Halløjsa, en saftig muldvarpesteg. Uha, Magnus, vi skynder os væk. Hej, frø. Hvad er der galt med dig? Jeg havde lige øst en stor portion frøkår for. Men så, pisten, hvad var den? Hej, frø. Hvad er der galt med dig? Jeg havde lige øst en stor portion frøkår for. Men så, pisten, hvad var den? Sikke et skrigeri. Hvad er der galt? Hendes sut er blevet væk. Hej, Bastian Bil. Du arbejder hårdt, hva'? Ja, og honningen er lige straks færdig. Bygger du en raket? Ja, jeg vil til månen og se, om den virkelig er lavet af ost. Nøj, Maler. Er du snart færdig? Ja. Men jeg mangler min rumhjelm. Nøj, Maler. Er du snart færdig? Ja. Men jeg mangler min rumhjelm. Er du snart færdig? Ja. Men jeg mangler min rumhjelm. Nu har jeg jer. Uha, Magnus. Vi skynder os væk. Jeg kan ikke huske, hvad jeg mangler. Vi må lige vente lidt. Jeg tror nok, jeg mangler mit spejl. Et rigtigt spejl, Maler. Ja, hvis I finder det, må I få en nål af mig. Jeg får hønset ud. Det ser farligt ud. Kan man gå derind? Jeg vil ikke gøre det uden en lommelygte. Jeg vil ikke gøre det uden en lommelygte.
Se, der ligger sneglepossen og sover. Det er jo skrækkeligt. Jeg skal jo ud med brevene. I skal finde heksens motorsav. Så kan hun ikke mere ødelægge bønnestagen. Se, en rebstig. Hej, Susan Solsort. Hvordan går det? Det går da meget godt. Men Harald skulle have været hjemme nu. Jeg er bange for, at der er sket ham noget. Vi kan da prøve at finde ham. I kan altid lokke ham med en orm. Vi kan da prøve at finde ham. I kan altid lokke ham med en orm. Finde nogle til. Lad mig se. Det er jo et brev til fru Flagermus. Se, en næsehu. Ja, tag den med. Se, en skraldespand. Hvis vi finder noget skrald, kan vi putte det i skraldespanden. Se, en skraldespand. Hvis vi finder noget skrald, kan vi putte det i skraldespanden. Uff, noget skrald. Bare folk ville huske at bruge skraldespanden. Nu har jeg jer. Yippie! Stejme! Nå, et spejl. Se, Magnus, et lagen. Bare nærmere, mine små venner. Hjælp! Et spøgelse!
En node. Kors, hvad hun tog. Har du noget mod at tage fat? Goddag, deres højhed. Går det godt? Nej, det går forfærdeligt. Min dronningekrone er væk. Se, Magnus. Det er ønskebrønden. Halløjsa, en sættig muldvarpesteg. Uha, Magnus, vi skynder os væk. Her er dit spejl. Tak. Her er en nål til jer. En ludoterning. Jeg får hønset ud. Det ser farligt ud. Kan man gå derned? Hvem man bor her? Der blev jeg fortrækket. Hej Magnus, har du noget til mig? Hej Magnus, har du noget til mig? Her er et brev. Et brev fra min fætter i Amerika. Tak, Magnus. Et brev fra min fætter i Amerika. Tak, Magnus. Det her må være din nissehue. Tak for nissehuen. Jeg skal huske at sige til julemanden, at I er jo meget flinke. Kan I plukke nogle trylleblomster? Kan I plukke nogle trylleblomster? Halløjsa, en sættig muldvarpesteg. Der klarer vi et alt fyr. Stejl. Det er jo jordbær med fløde. Det er generelt guldknap. Ja, jeg kan garanteret se langt omkring. Det er generelt guldknap. Ja, jeg kan garanteret se langt omkring. Prøv at se, han mangler næsen. Prøv at se, han mangler næsen. Øv, der er nogen, der har smidt noget skrald. Det er papir. En slags hjelm. Ligger du og snokker? Hvem er det nu? Er det jer? I kan vel ikke finde mine briller? Tusind tak skal I have. Kan I også finde min bog? Kan I også finde min bog? Vi kan jo prøve.
Kan I også finde min bog? Hej frø, hvad er der galt med dig? Jeg havde lige øst en stor portion frøkår for op. Men så, pisten væk var den. Se, hvad vi har fundet. Jamen, jamen, jamen. Nu skal der gruffes. Han sagde ikke engang tak. En nød. Lad os bygge et sandslot. Se, en sut. Ja, tag den med. Tusind tak. Leder du efter noget, Egon? Min lykkenød er blevet væk. Det er for dårligt. Min lykkenød er blevet væk. Det er for dårligt. Prøv at se, hvad vi har fundet. Hurra! I skal have nød hver til jul. Her er jeres terning. Tak. Det var et par bukser. Se, der ligger sneglepossen og sover. Det er jo skrækkeligt. Man skal jo ud med brevene. Hov, Magnus, hvor skal du hen? Nej, er klokken så mange? Jeg må videre. Godt klaret, Magnus. Hej, Bastian B. Du arbejder hårdt, hva'? Ja, og honning er lige straks færdig. Hej, Bastian B. Du arbejder hårdt, hva'? Ja, og honning er lige straks færdig. Men hvor er den honningspand? Den er væk. Men hvor er den honningspand? Den er væk. Tak skal I have. Hej, Bastian B. Du arbejder hårdt, hva'? Ja, og honning er lige straks færdig. Han er her. Harald, hvor har du dog været?
Kom til mor her. En nøgle. Den er allerede fuld. Hvad er der i? Det ligner en næse. Til næsen med og put skrattet i. Se, Magnus. Det er ønskebrønden. Se, Magnus. Det er ønskebrønden. Kors, hvad er hun tog? Har nu mod at tage fat? Goddag, deres højhed. Går det godt? Nej, det går forfærdeligt. Min dronningekrone er væk. Er det denne her? Åh, tusind tak. Vi er meget tilfredse. Værsgo, Kalle. Jubi, du fandt min bukser. Ligger du og snokker? Hvem er det nu? Er det jer igen? Kan I også finde min bog? Tusind tak skal I have. Jeg har noget til dig. Ja, men jeg mangler min kost, så jeg kan få ryddet op. Nej, Magnus. Du må ikke fyre raketten af endnu. Ja, men jeg mangler min kost, så jeg kan få ryddet op. Se, en kost. Bare det ikke er heksens. Nej, det tror jeg ikke. Jeg har noget til dig. Kom, Magnus. Lad hende arbejde i fred. Et håndsvæk. Nu er han glad. Det er jo heksens lyn.
Se det huletræ. Det må være der, heksen har gemt Fins tryllestav. Se det huletræ. Det må være der, heksen har gemt Fins tryllestav. Når bønnestagen er vokset helt op, kan vi komme ned i det huletræ. Se den store hund. Den får vi aldrig væk alene. Se den store hund. Den får vi aldrig væk alene. Vi må hellere blive færdige med at hjælpe de andre. Se den store hund. Den får vi aldrig væk alene. Okay, så drej på det. Jeg tror, fingeren er dernede. Magnus og Myggen, har I fundet min tryllestav? Næh, ikke endnu. Men vi knokler på. Det gør vi. Magnus og Myggen, har I fundet min tryllestav? Næh, ikke endnu. Men vi knokler på. Det gør vi. Der var jeg alligevel heldig. Der kommer aftensmaden jo. Ja, jerne kommer. Ja, stejl. Se alle de smukke blomster. Skal vi plukke nogle? Se alle de smukke blomster. Skal vi plukke nogle? Skal vi plukke nogle? Tak for blomsterne. Nu kan julegaverne få flotte farver. Magnus og Myggen var nødt til at lokke hunden i det huletræ væk, ellers kunne de jo ikke få fat i Fens tryllestav. Myggen havde fået den gode idé, at de skulle lave en kattedukke. Måske kunne de få hunden til at løbe efter den, og imens snuppe tryllestaven. Så gik de i gang. Alle dyrene i parken hjalp til. Ulrik Ule fangede Konrad Kat, så de rigtigt kunne se, hvordan kattedukken skulle se ud. Anton And havde et stykke stof, og mens alle de andre kom med en ting, der kunne bruges til kattedukken, samlede myrerne fyldet. Susan Solsort lovede at hente tryllestaven, bare Magnus og Myggen fik lukket hunden væk. Og nu skal du se, hvad der skete.
bogstav. I er bare alle tiders. Nu er parken reddet. Nej, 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 nej